Schmidt Josefsen. Jeg kommer fra Lemvig Kommune med en lille landsbysamfund. Jeg bor i et lille landsbysamfund, der hedder Fabjerg. Jamen, det er et meget velfungerende lille landsbysamfund, og jeg nyder det virkelig. Jeg går på Rødhave Slot normalt, og jeg er blevet udvalgt til det her projekt, fordi jeg er speciel på en eller anden vis, udenbart. Og jeg håber, at jeg kan bidrage med noget til det her projekt, med hygge og det med, som jeg gør, med at bruge mine hænder og gå i værkstederne, leve i nuet. Fremtiden, den kommer, når den kommer. Nutiden, den lever vi i. Og fortiden, ja, den har vi alle overlevet. Så lev i nuet. Vær glad for det, du laver. Det er i hvert fald det, jeg gør. Så hvis du vil vide mere om mig, og se mere til mig, så køb bogen og film den.